Søren Reif her. I dag vil jeg snakke om min guitar. Der er flere af jer derude, der har spurgt til, hvordan det kan være, at jeg har skiftet guitar fra de Gibsoner, jeg har brugt i mange år. Og hvad er det, der er specielt ved den her guitar, jeg nu sidder med her? Så det vil jeg fortælle lidt om, fordi jeg er helt vild med den, og jeg synes, der er mange, mange gode grunde til, at jeg har skiftet. Selve gitaren hedder en PRS, det er det firma, der laver den, og selve modellen hedder 513. Og den hedder 513, det skal jeg nok lade være med at blive en lang snak om alle mulige tekniske specifikationer, men sådan hurtigt sidder den 513, fordi der i princippet er fem pickupper her, og at med de her to switches, der er her, så kan jeg alt i alt lave 13 forskellige sounds eller indstillinger eller lyde med den. Nogle tror, at pickupperne er aktive, fordi de ligner lidt sådan nogle EMG'er, som var meget hotte i 80'erne og i starten af 90'erne måske. Men det er passive pickupper, og det er PRS's eget system, som de selv har udviklet og patenteret hedder det, ja. En af de ting, der er specielt ved det, er, at selv når det er single coil mode, så er der forbløffende lidt støj og brum, som nogle gange kan være udfordrende med andre guitarer med single coil. Og så tror jeg, en af de ting, som jeg synes er helt vildt fascinerende ved det her, det er, at når jeg skifter fra single coil til humbucker, så er der ikke den store forskel niveaumæssigt. Det var en udfordring, jeg havde før i tiden, hvor med min Gibson-gitar, som var humbucker fra starten af, der fik jeg sat nogle pickupper på, hvor jeg kunne lave dem til single coil. For det første synes jeg ikke, det lød særlig strat-agtigt alligevel. Og for det andet, så synes jeg, at volumen ændrede sig rimelig meget. Og det betød så, at når jeg skulle spille noget, hvor jeg virkelig skulle spille med single coil, så i stedet for, så skiftede jeg til min gamle Washburn, som jeg har brugt i mange år. Primært var det den, jeg så brugte. Men den var så væsentligt lavere i inputtet. Så havde jeg min Impress Buffer Plus, hvor jeg kunne, der var sådan en switch, der kunne plus hæve eller sænke 3 dB i inputtet der, og så kunne jeg kompensere for det der. Men det var sådan rimelig omsættigt. Her kan jeg egentlig gå fra en single coil-agtig lyd til til sådan mere fuldfed humbucker lyd. Og så at outputtet er stort set det samme. Jeg tænker i hvert fald ikke over det, når jeg skifter mellem de her ting. Så lige for at forklare, når den her switch er her, så er de her pickupper, så er de single coil. Når den er her, så er de her, så er de humbucker, men så kører de på omkring 60% af vindingerne, så det er sådan lidt vintage-agtig humbucker. Der er ikke knap så meget output i den. Og når det er hernede, så kører den på 100% af de der vindinger, der er rundt om pickuppen, og det vil sige, så får den sådan mere moderne, fuldfed, mørk humbucker. Og det vil sige, når den er her, så har jeg mulighed at lave sådan nogle rimelige, tynde, strat-agtige lyde. Og når jeg så skifter den over til her, så er det altså de her 60% af vindingerne, som så kører 60% af vindingerne her med en single coil herfra. Men hvis jeg skifter op her, så er den her humbucker nu. Og hvis jeg så laver den til helt 100% vinding her. Det giver mig både mulighed for de her lidt mere jazzet-agtige ting, og det giver mig også muligheden for at sætte rigtig meget skrald på og få den der moderne humbucker og distortede lyd. Så alle de her muligheder med de forskellige lyde, det appellerede helt klart til mig. Så kan man sige, at en af de ting, der så til gengæld bekymrer mig lidt ved den her guitar, det er målet mellem sadlen og stolen her, det der hedder mesuren. Fordi hvis du går ind og læser på min blog, har jeg faktisk skrevet rigtig meget om det der med, at jeg egentlig er mest til short-scale guitars, det vil sige dem, der har Gibson-længden. Det synes jeg er mest behageligt, og jeg tror, det hænger meget sammen med, at jeg lærte at spille på en Gibson-gitar, eller lærte at spille på en guitar, der havde det mål, så det der føles mest komfortabelt for mig. Udfordringen er jo så, at lige præcis til, hvis man gerne vil have sådan en single coil strat-agtig lyd, at så er der noget ved at Fender Stratocaster og Fender guitar, og med den, de er lidt længere i halsen, og det vil sige, at de har lidt mere streng, og de klinger på en lidt anden måde, lidt mere åben i lyden.
Og det har jeg savnet også på enten på min Gibsoner eller på de guitarer, jeg har haft, som ellers har været short scale. Den her, den er sådan hverken eller, kan man sige. Den er lige midt imellem. Den er lidt længere end en Gibson-gitar i mesuren her, men den er ikke lige så lang som en Fender-gitar. Og det bekymrede mig lidt, fordi jeg havde faktisk ikke rigtig prøvet lige præcis den her, inden jeg købte den. Men jeg tænkte nu, jeg savner det andet så meget, så jeg er klar til at øve rigtig meget med til at strække fingrene for at få den her lidt længere scale length. Og så kan man sige, halsen, det føles som om halsen er placeret længere den her vej på kroppen. Det vil sige, at jeg skal ikke strække lige så langt ud med min venstre arm for at komme ned og spille i de her bånd. Så derfor så har det faktisk ikke været det store problem, selvom at den har lidt længere scale length end min Gibson-gitar. Så noget, jeg synes, der er helt fantastisk ved den her, det er, at halsen er lavet af rosentræ, og at det ikke er lakeret, så det vil sige, at den er ualmindelig behagelig at spille på. Og så er det vel nok den guitar, jeg har ejet, som har mest sustain. Den er super åben i lyden, og den har vanvittigt meget sustain. Nogle gange så bliver jeg selv sådan helt overrasket over, at akkorden bliver ved med at klinge helt akustisk så længe. Og det er fordi det er en godt bygget guitar, og så en rosentræshals, som giver virkelig meget lyd. Jeg må også indrømme, at halsen er, udover den er meget let at spille på, og at det var let at nå de her bånd, de første bånd her, så takket være, at den er lidt længere end en Gibson i målen, så er der også lidt mere plads til fingrene heroppe. Så faktisk så bruger jeg de høje bånd her. Tanden mere, fordi det er tanden mere komfortabelt at spille heroppe. Den sidste ting, som gjorde, at jeg var begyndt at være på udkig efter en anden guitar end de der Gibsoner, som jeg altså er helt vildt glad for, det er, at jeg savnede noget vibratosystem. Og det her vibratosystem er igen PRS' eget patenteret system. Det ligner umiddelbart mest et Fender-system. Men for nylig spillede en session, hvor jeg lavede rigtig mange dives og spillede med rigtig meget skrald på og brugt armen rigtig meget, og må indrømme, den holdt stemningen forbløffende godt, imponerende godt. Altså, det er selvfølgelig også noget med det materiale, sadlen er lavet af, og sådan, men den holdt stemningen sindssygt godt, og den er let at skifte strenge på. Man behøver ikke have en trimsetter i, som jeg har haft i de guitarer, jeg har med Floyd Rose. Hvis du ikke ved, hvad en trimsetter er, så er det sådan en fjeder, der sidder her, der neutraliserer systemet. Det har jeg også skrevet om på min blog, så kig forbi den. Trimsetter synes jeg er super fed, men det er og nødvendigt for mig i hvert fald på de guitarer, jeg har, hvor jeg har Floyd Rose på. Men det behøver jeg ikke på den her. Den kommer tilbage igen i nul på en rigtig god måde. Og så kan man sige, den sidste ting omkring lyden, og for at vende tilbage til pick-upperne, det er også, at en ting var, at jeg savnede den der lidt tynde, perkussiv, strat-agtige lyd, men der er stor forskel på dynamikken, om man spiller single coil eller humbuckers, og jeg savnede lidt den udvidelse, der er i dynamikområdet, når man spiller med single coil, som sjovt nok er større, end den er med humbuckers. Så det har jeg også savnet, og det får jeg så også med den her. Jeg tror umiddelbart, det var, hvad jeg kunne komme i tanke om at fortælle med det. Så kan man sige, at kroppen er lavet af mahogni, og så er der en ahorn-top på. Det er stort set det samme, som der har været på alle de sidste mange guitarer, jeg har betragtet som min hovedgitar. Mine to Gibsoner og min Washburn inden det. Halsen var lavet af rosentræ, som jeg sagde. Så er gribrættet her også lavet af rosentræ, hvor jeg ellers vil have sagt i mange år, hvor meget jeg foretrækker det i dem holdt, men da jeg begyndte at researche lidt, så faktisk fandt jeg sådan helt skamfuldt ud af, at på min Washburn, som har været min hovedgitar, jeg ved ikke hvor mange år, at det jeg egentlig troede var en eller anden eksotisk anden træsort, jeg aldrig nogensinde hørt om, da pludselig endelig fandt specifikationerne på det, så viste det sig, at det var rosentræ. Så meget ved jeg om guitar, ikke? Nå,
Nok om det, og så håber jeg, at du får en helt fantastisk dag. Nu vil jeg glæde mig over den her spil lidt. Ha' det godt. Hej!